1, 2, 3, 4! En 73-årig dame med en tveægget økse som kasteskyts. Her er Ulla Sørensen, og hun er ikke fru hvem som helst. Jeg dyrker øksekast, fordi det er sjovt, og jeg får glæde og muller. Fokus er vigtigt, når man skal ramme plet gang efter gang. Og under normale omstændigheder kan Ulla Sørensen ramme bullseye på en skive som den her 4 ud af 5 gange. En træfsikkerhed, som har gjort hende til femdobbelt Danmarksmester i øksekast. Jeg er ikke den typiske øksekaster, fordi dem, jeg kaster sammen med, det er skovarbejder og håndværkere og store mænd og sådan. Men jeg har udviklet min egen teknik, og så kan jeg godt banke dem. Men i versus er tingene som bekendt aldrig helt som de plejer. De her herlige mennesker udgør tilsammen et hold af forstyrrende elementer. De skal i dag forsøge at påvirke Ullas fokus, så hun rammer forbi målskiven med sin økse. Første levende billede er klovnen Tutu. Det er nemlig mig, og jeg er Danmarks bedste klovn, og jeg har taget rigtig mange gode ting med i min tryllekuffert, som nok skal være rigtig, rigtig forstyrrende. Tutu vil gøre brug af balloner, tilråb og konfetti under duellen. Dernæst har vi drengene fra Mental Coma, som er klar til at skrue volumen helt op. Vi spiller dødsmetal, og når vi først rigtig kommer i gang, og vores forsanger han rigtig begynder at growle og skrige, så det er i hvert fald rigtig svært at lade være at slå hovedet ned i gulvet. Og endelig har vi den erfarne fyrværker og pyrotekniker, Niels Blambæk. Jeg har været fyrværker i mere end 20 år, og har skudt alt lige fra små raketter til helt store luftbomber. I den ene ende af hallen står en målskive i træ med en markering i midten. Bullseye er 7 cm i diameter, og Ulla kaster sin økse fra de obligatoriske 6,1 meters afstand. Hun får i alt 9 kast med øksen, mens de forstyrrende elementer står i kanten af banen. Vi kan spille på alle tangenterne, vi er nogle rigtige drillpinde. Det er selvfølgelig uvant for mig med sådan nogle forstyrrende elementer. Men jeg må bare være mere skarp. Hvis Ulla er skarp, og øksebladet har kontakt med bullseye efter et kast, og den ellers bliver siddende, så får hun 1 point. Hvis hun til gengæld misser, går pointet til hendes modstandere. Forstyrrelserne får point som hold og skal rotere efter hvert kast. Men sejrer er altså ved at nå 5 point, lige over halvdelen af de 9 mulige. Den her, den er jætten. Den er god. Ja, helt sikkert. Det er helt sikkert. Masser af lys, masser af ting i luften, og så en klovn, som mildt sagt ikke kan styres. Vi skal i gang. Med de første kikser, sejrer til Tutu, klovnen. Kom, så skal der spilles heavy. Kom nu, var lige i fokus. Ulla forsøger at beholde koncentrationen. Ja, det er. Ej, endnu en misser. Hvad sker der her? Tredje gang. Er lykkens gang for Ulla? Eller hvad? Nej! Den mangler lige en lille smule for at sidde i bullseye. Det kan blive en hurtig afgørelse, det her. Kom så, Ulla. Du kan godt, Ulla. Kom så, Ulla. Du kan godt, Ulla. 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 Yes! Det kan hun nemlig godt, Tutu. Ja, okay, hun laver comeback, hun laver comeback. Heavy eller ej, det her det var en fuld træffer. Og så er hun tilbage i kampen. Jeg kunne jo ikke tænke skide, jo. Det var en forstyrrelse. Og nu har vi altså Mads økse til forstyrrende. Det der, det var ikke nogen distraktion overhovedet. Wow! 4-4. Så skal vi altså helt ud på den afgørende økse. Men Ulla havde problemer sidst, der var fyrværkeri i sigte. Det bliver forstyrrende, der sørger for at hente sejren over Ulla med øksen.